Jeg vil lige se en parodi på danske YouTubers. Ja, det er ikke kind of racistisk, det der. Manipulation. Han manipulerer rigtig meget. Magnum. Manipulation. Du får på ud over. Velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Hvis du er ny og ikke subscriber, så kan du gøre det lige om lidt, når videoen er færdig. I dag der har jeg været nede i Føtex for at købe nogle pebernødder, som vi simpelthen skal smage på i dag. Og hvis du gerne vil... Er det Hamza eller hvad? Han blev lige meget sort, eller... Han gik fra at være lidt sort til at være meget sort. Og hvordan det smager, så keep on watching. Rimelig accurate på ham. Adam! Giv mig alle mine andre pebernødder! Tak skal du. Jeg kunne se det på dig, mærke det på dig, der var kemi. Og jeg synes vi skulle holde kontakt, se hvad vi kunne blive. For sommeren i munchen. Hvad? Altså, hvad var det der parodi på? Det kunne jeg ikke rigtig se. Mit daily vlog. Lige nu der sidder jeg på McDonald's, og der larmer meget, så jeg har i hvert fald købt en hel masse mad, som jeg har købt for de penge, som I har brugt på Bongo. Nasserøv på mig, og jeg føler ikke, jeg er så dumme, men i hvert fald skal jeg til at sige, at jeg har mand. Nu, og jeg er ret sikker på, at jeg vil have chili cheese drops indeni, fordi jeg er tyk. Fordi jeg er tyk. En parodi på danske YouTubers, den er altid en sikker vinder. Hvad laver du? Jeg skal se, at jeg er tyk, mand. Jeg har sagt, at jeg vil stoppe. Hvad laver du? Så er der lige sorte fingre. Når man lige har pimpet riden. Hva? Når man sidder og blamer folk for Bongo, men spørger efter MobilePay-donuts til sprut på en Snapchat. Gør hun det, eller hvad? Når man sidder og blamer folk for Bongo, men spørger efter MobilePay-donuts til sprut på en Snapchat. Altså, så vil jeg hellere sige, så hellere end at sidde og tikke om penge, som hvilket teorien er ulovligt på sin Snapchat, er faktisk lidt mere bad move, end at lære Bongo. Der får du trods alt en mega fed sms, man. Woohoo! Yes! Så det. Bro. Lad være. Okay, så det begynder at blive lidt akavet nu. Nu må de godt lige hoppe videre til det næste. Det er mandag, så jeg må godt. Trækker den også bare ud. Vi har fattet det, du pauderer hovedet. Drengerøv. Ja. Så da, tak. Thank you. Hej bloggen, og velkommen tilbage til min... Nå, det er sådan for at vise reklamer, nå. Hej bloggen, okay. Og velkommen tilbage til min kanal. Inden jeg lige starter den her video, der vil jeg lige sige, at den er sponsoreret af IKEA. Men det er faktisk ikke det, vi skal snakke om i dag. Vi skal nemlig snakke om, at jeg har fået lavet læber. Det har jeg den grund, jeg synes, de var lidt for små, så nu har jeg altså lavet nogle lidt større. Og der er et andet lille problem med de her store læber. Hvor kan du klare dem? Jeg har brugt hele min læbestift nu, fordi min læber... Tabte du lige burgeren på gulvet? Han gemmer sig. Så skulle hun også samle det op igen og spise den videre. Ellers er det ingen ægte fuld parodi. Snak om i dag. Vi skal nemlig snakke om, at jeg har fået lavet læber. Det har jeg den grund, jeg synes, de var lidt for små, så nu har jeg... Og der er et andet lille problem med de her store læber. Det er, at jeg har brugt hele min læbestift nu, fordi mine læber var simpelthen så store. Jeg skal bruge halvanden læbestift, før det fungerer. Ikke så godt. Men i hvert fald, den her video... Nu skal vi lige... Det skal se godt ud her. Okay, i hvert fald så bliver den her video ikke redigeret, fordi at det jeg kan bare godt lide nogle gange bare sidde og snakke til jer, og bare ikke totalt clean mig, og bare ikke noget finpudset redigering. Hvad er det? Nej. Nå, okay, men i hvert fald... Hov, der var en redigering. I called fake news. Til min... Nu var det en spændende ting. Så fandt jeg bare lige sådan en her. Men i hvert fald... Så kan haters jo bare hate og potatoes kartofler. Kom
nu, Fie. 10 minutter. Du kan godt finde på noget. Nu ved jeg det. Det tager cirka 10 minutter at fjerne det her. Lad os prøve. Der omkring. Okay. Ja, ja. Skal der for, at hun har så stor læber i så lang tid? Det kan vi godt snakke om. Men, ja. Jamen i hvert fald tusind tak, fordi I smagte den her video. Den blev ikke lige over 10 minutter i dag. Hun har vel lavet den der, hvor hun for eksempel sådan tager en kapsel, ikke også? Tager en kapsel og sådan... Og sådan suger på den, ikke også? Det kan man også bare gøre med maven, så man ligesom fik en stor mave. Og så ser jeg ikke mere. Jeg bare lige at sætte noget mere ind, så skal det nok blive over 10 minutter, det lover jeg, okay? Og slap af, så er der 2012 dubstep.